Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Den gad du ikke lige være med på. Jeg synes, I gør det så godt. I dag, der skal vi tage endnu et uofficielt mærke. Regnbueismærket, det går ud på, at man spiser 2 liter regnbueis på 2 timer. Ja, det vil sige 2 af dem her. Reglerne for det er, at man må godt drikke vand til. Man må ikke få isen til at smelte, så man må ikke sidde sådan noget. Eller til suppe. Og man må først tage sin 2 liter frem, når man er færdig med den første, så den ikke når at smelte. Ja, så er vi klar til at tage jeres is i hænderne. 3, 2, 1, start. Skal man starte småt, eller skal man starte stort? Der er meget jordbær i min. Ja, hold da op. Jeg kan ikke så godt lide jordbæris. Du har skåret 2 stykker. Ja. Hold da op. Jeg har høje forventninger til dig, Martin. Fordi de sidste 3 mærker, der har du sådan siddet og sagt, at det der regnbuesmærke, det tror jeg så godt, jeg kan tage. Jeg tror også godt, jeg kan det. Jeg synes, det virker overskueligt. Mm. Jeg synes også, det virker mere overskueligt end 5 rullader. Mm. Mm. Jeg synes også, det er dejligt, der er forskellige smage. Ja. Kun taktik til rulladeren har været, at man har åbnet 5 rullader med 5 forskellige smage. Og så har du taget en bid af hver. Det kan være. Men det virker heller ikke voldsomt, at man skulle spise den her på en time. Ej, det siger du nu. Jeg synes, det er vildt, vildt koldt ind i munden. Ja, men det har måske været fint, hvis man lige havde haft noget varmt drikke ved siden af. Står der ikke, man godt må drikke vand til? Jo. Men det står ikke, hvad temperatur vand, man skal være. Bare drikke kogende vand. Nej, mere mand. Kogende vand, det var te uden smag. Du spiste et 1/2 stykke indtil videre. Skal se, at man kan ånde frost. Nej. Vi er der ikke helt endnu. Jeg synes, det er absurd koldt. Jeg forstår ikke, hvordan I kan. Hvad for en af de 3 farver kan I egentlig bedst lide? Jeg tror, jeg er mest i chokoladen, for den har lidt smag. Jeg kan godt lide de alle sammen. Det er rart lige nu, at jeg kan skifte. Men jeg kan bedst lide chokolade. Nej, jordbær. Den her jordbær smager ikke ret meget. Den her jordbær smager godt. Nu er du glæder til nummer 2 is. Jeg har fået myrepatter nu. Jeg har myrepatter på benene. I ganen? På benene. I ganen. Så er der ingen regler om opkast. Hvis man kan stå op, inden man er færdig med isen, får man ikke mærket. Okay. Og du har fået far på mig også. Det smager godt. Mm. Jeg tror, jeg skal få noget artsy-fartsy her. Hold da op. Det ser fint ud. Og så er der bare stadigvæk vanilje, eller hvad man ikke kan møde. Rigtig lort i is i midten. Så skal du sådan skære dem over, og så sådan mix and match. Ja, det godt. Jeg har spist under 1/2 liter, og jeg har allerede lidt her. Der er ikke nogen af jer, der er laktoseintolerant, vel? Du siger spændende lyd derovre. Ja, nej, det var bare lige en lille hurtig. Det var bare lige en lille hurtig. Min gane er så kold lige nu. Mm-hmm. Det kan være, vi skal drikke vand, fordi det er jo varmere. Det er træk af, hvor foregår der? Åh, det er koldt. Åh, det er koldt for gælden. Huha! Ej, hvor smager det godt. Jeg fryser så meget. Ja, det er tidligt. Jeg har nu frys. Du har ikke engang tænkt over, at det er en faktor, det kan komme til at ske. Er det her godkendt tømt? Hoa. Hoa, jo. Jeg henter snakpapir, fordi jeg er nødt til at have det. Hvis nu vi begge to spiser noget af hendes is, så kan den jo ikke gennemføre. Jeg tror også, jeg er på vej til at nå et stadie, hvor det sådan begynder at være sådan lidt sådan semi-nederen. Mm. Præcis. Tak for det. Godt klar. Tak. Nu er jeg også færdig med min, Thomas. Perfekt. God tur. Hej. Hej. Hvis jeg nu kaster op i den her video, bruger vi det så? Ja, ja. Jeg føler, man kommer længere, når man skærer 2 stykker i gang. Det gør jeg. Altså, der er noget i hjemme, der har lyst til at færdiggøre det her inden for en time. Ja, men det vil vi, også være... Så kan vi komme videre. Det vil også være sygt. Så jeg er lidt spændt på den her, fordi den har jeg ikke smagt endnu. Det smager pis. Ej, det tror jeg ikke, det smager lige så godt, som den, du havde før. Jeg skal lige selv lægge min skrig fra for at spise min kniv. Jeg tror ikke, det fungerer så godt. Så kan man lige... Det går med. Føler du dig fint nu? Jeg føler mig så fint. Sådan. Godt, det var det. Kom så, Martin. Jeg har lige halvandenvejs krise her. Ej, det begynder at smage mærkeligt nu, det is her. Så! Er det gået en time? Jeg ved, hvad jeg gør for at gøre den god. På den mikroovnen. Nej. Så er der ikke noget med reglerne. Du begynder at blive sådan lidt presset nu. Ja. Jeg tror aldrig, min tunge har været så kold, som den er nu.
Jeg synes, der er lidt langt tilbage, det her mærke. Du har 2 stykker tilbage. Ja, og Magnus spiser hurtigt. Mine fødder er begyndt at summe nu. Det kan jeg godt høre. Det er det sidste bid. Kan du lige slække alle dine papirer op nu? Jeg er ved mit sidste stykke nu. Ah, sådan. Jeg har stadig en halv is. Ej, hvor er det ulækkert, det her. Ja. Åh, her. Så. Jeg var dårlig. Kig på albuen. Kig på albuen. Kig på albuen. Det gør jeg. Au. Yeah! Okay. Ikke så voldsomt. Altså, det var så tæt på, at jeg knækkede mig lige der. Jeg kan ikke det her. Jo, kom så med det. Jeg har jo ikke spist noget nu. Hvor langt er der tilbage? Det er 18 minutter. Ja, det klarer jeg ikke. Jo. Du skal bare tænke solsikken ud på marken. Den står så flot. Især i februar måned, hvor solsikker ikke rigtig er fremme. Han skal bare sige det højt. Var du dum og hjemme? Nej. Kaster ikke op. Nej, du kaster ikke op. Det var tæt på. Hvilken farve er det? Er det regnbuefarve, som vi snakkede om? Ja. Ej. Hvad er du skal have en ny spand, men den er snart fyldt op? En god fjerdedel af spanden, du har fyldt op igen. Det er sindssygt. Jeg synes, du gjorde det godt. Jeg kan lugte det i min næse. Så nåede vi til enden af videoen. Det gjorde vi. Og I er nu et mærke rigere. I kan få regnbuesmærket på jeres skjorte. Ja. Det kan jeg ikke helt. Du må tage revanche en anden dag. Men jeg kan drikke det her, og så har jeg det nok. Hvis I vil lide det her video, så giv det lige et like og tryk på subscribe-knappen. Hvis I klikker lige her, så kan I se, Magnus og jeg forsøger os med at lave vores helt egen hindbæris.